stadigvæk blok 1. Nej, jeg tager stadigvæk blok 3 til hver en tid. Ja, jeg tror, det er mega spændende i Zoom. Ja. Hvad er det ikke, det har ikke gået? Det er muligt. Men han er da ikke sådan en stort brød, så vidt jeg har set altid. Ja, det er så meningen. Han ser ikke så farlig ud. Every first step er okay. Ja, okay. Ej, men hvad fanden, det er jo ikke, at Brian går med Susie på lager. Og så får hun med en lille Hvad er fjern. det for noget? Nej, det gør jeg sgu heller ikke. Nej. Ej, hun burde være ikke så sød ved din kone, ikke? Jo. Eftersom du bare kaster hende hen over kasserne, så får hun bare med det fjern. Lillebjørn, når han kommer med ud på det lager. Storebjørn, han kommer ind over kassen. Jeg tror snart, jeg siger. Jeg har Så kommer han hjem. Og så er det rart, at jeg har noget. Jeg prøver mig der. Ja, det er så. Find noget mere på den kvinde, simpelthen. Det kan kun blive bedre. Ja, det er noget mere på den kvinde, det kan kun blive bedre. Kom hjem til konen. Ja, det er så. Fantasien fejler ikke noget. Jeg har kun de skæg, der selv sidder på, ikke? Jo. Det er da ikke godt huset. Så kan man også gå op i nabolandet.